Velkommen ind for her i Unibet Expert TV-studiet. Vi skal lige kigge på ugens fidus. Det er jo her, hvor vi kigger lidt på kryds og tværs af liga og finder et par rigtig gode spil til jer. Det kan være et os, der måske er lidt for højt i vores bog, eller en kamp, hvis den er rigtig, rigtig sikker. Vi bare være ret skarpe, men vi har været lige... Nej, vi snakker ikke om sidste uge. Ja, sidste uge, den... taler vi ikke om. Der blev vi lige snydt lidt. Det tror jeg, der var mange, der gjorde. Der var flere overraskelser i løbet af den weekend der. Men lad os komme tilbage på sporet, Jacob, og jeg ved, du skal ind ud i Europa. Jeg går helt ind i næste uge og tager Juventus på en draw no bet ud over Porto. Porto ser godt nok ud til at være lidt bedre kørende nu, end de var i efteråret, hvor de ikke desto mindre præsterer at gå videre fra Champions League-gruppen. Men Juventus bør have alle muligheder for at nå langt i denne turnering. De er suveræne i Serie A. De vandt alle udkamp i gruppespillet i efteråret. Jeg kan ikke se dem tage ned i Porto. Så en draw no bet på Juventus. Jeg hopper til FA-koppen i England her i weekenden, og mandag spilles der FA Cup-kampe. Topholdet, det suveræne tophold i England. Chelsea skal en tur til Wolverhampton. Wolverhampton har lige tabt 3 kampe i træk og nærmer sig altså nedrykningsstregen i Championship, så nok at se til for dem i den række, hvor de befinder sig. Chelsea fik godt nok kun 1-1 i weekenden i Premier League, men det var altså mod ligaens tredje bedste hjemmehold. Nu er de altså på vej på en mission på vej mod avancement i FA Cup'en, og jeg tror, de gør det ret klart med mere end et mål. Og jeg tager en tur til Tyskland. Genau. Til kampen mellem Hoffenheim og Darmstadt. Den kamp er næppe nogen stor tv-kamp. Weekends kongeopgør. Se, i den fodboldkamp, der har jeg kigget på, ikke på resultatet, for jeg tror, at Hoffenheim de nok skal slå bundproppen fra Darmstadt. Næh, jeg kigger på en spiller, der har siddet i skammekrogen de sidste par uger. Han hedder Sandro Wagner og er angriber i Hoffenheim. til den lange forelæsning, ikke? Ja. 1,94 høj, rigtig center forward-type. Som sagt, har været ude de sidste par kampe. Han skiftede inden den her sæson fra netop Darmstadt. Han har scoret 10 sæsonkasser indtil videre. Og det interessante det er, at den mand, der nok skulle sørge for at dække ham op i Darmstadts forsvar, deres anfører, manden med det fantastiske navn, Aitak Zulu, han har sørget med karantæne den her gang. Og taget i betragtning af Sandro Wagner, han kender det der forsvar, og er skarp og frem for alt er gærig, efter nu at have været i skammekrogen i et par uger, så skulle det godt nok være mærkeligt i en kamp, hvor jeg regner med, at Hoffenheim kommer til at score nogle kasser. Må ikke det skulle lykkes for Sandro Wagner at bare putte en enkelt en af slagsen. Så ugens fidus overfor dig, Per, det er et målscorespil fra Bundesligaen. Sandro Wagner, du hørte det her først. Det er et frækt bud. Vi giver en strivhus, den går jeg. Det vil jeg sige. Der er lidt bonus på den der, hvis den falder ud til din fordel. Det var i hvert fald fiduserne her fra os, og vi satte os, som Jacob siger, på at være tilbage på sporet efter sidste weekend, hvor vi var lidt ved siden af tavlen. Formsvag, ja. Sådan kan det gå. Ugens fiduser her for os.